Ja, og som vi jo hører, så er det altså en voldsom storm med voldsomme ødelæggelser til følge, men det bevæger sig også hurtigt, relativt hurtigt hen over Danmark østpå. Og på Sjællands Odde, der har vi jo været flere gange, Christina Wulff, allerede. Kan du genkende det her med, at det løjer af? Jamen, da jeg hørte Søren Jakobsen sige det, så tænkte jeg, det glæder jeg mig til. Lige efter jeg havde tænkt den tanke, så blev der nærmest stille her. Så gik der et minut, og så ruskede det bare for fuld drøn igen. Så vil sige, det vi kan mærke her på Sjællands Odde, det er, at vinden den har i hvert fald vendt. Før der væltede det ind med vand herovre. Man kunne slet ikke se ud, der er en båd her bag ved mig. Det kunne man stort set ikke se, fordi det væltede ind med vand. Nu kommer vinden herovre fra i stedet. Men det kommer altså meget i ryg. Der er en lille smule stille, og så blæser det bare igennem. Så det, vi kan mærke ud, er virkelig lumsk, som vi selvfølgelig også kan se her. Det er virkelig lumsk herude, men jeg kan ikke sige, at jeg kan mærke det løjet af, nej. Nej, og du må passe godt på dig selv, Christina, fordi det er jo altså ikke ufarligt at være ude i det her vejr, som vi jo har understreget flere gange.